ikke sove om natten, når du føler dig lidt slatten. Er du træt og svag og udkørt klokken 5? Er du ikke helt på toppen, er du slap i hele kroppen? Kan du ikke finde hvad og hvor og hvem? Så er det simpelthen fordi, at du har brug for ny energi. For risengrød, det er den allerbedste kur. Risengrød, det er det eneste, der duer. Ja, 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 risengrød, det er den bedste medicin. Yllebrød er rent til grin. Hvem har brug for en vitamin? Næh, risengrøden er fin. Lider du af hovedpine, kan du ikke længere grine. Er der selv og alt det andet, der er sjovt? Er du trist og deprimeret, er du ikke motiveret for at hygge med de andre, når det er flot? For det er simpelthen fordi, at du har brug for ny energi. Yeah, yeah. For risengrød, det er den allerbedste kur. Risengrød, det er det eneste, der duer. Yeah, yeah, yeah. Risengrød, det er den bedste medicin. Øllebrøden er rent til grin. Hvem har brug for en vitamin? Næh, risengrøden er fin. Giv mig den, øs mig den, skænk mig den og ræk mig den, inden jeg går amok. Hit med den, af med den, ind med den og ned med den. Jeg kan ikke få nok. Nej, for risengrød, det er den allerbedste kur. Risengrød, det er det eneste, der duer. Jo, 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 risengrød, det er den bedste medicin. Øllebrøden er rent til grin. Hvem har brug for en vitamin? Næh, risengrøden er fin. Kan du ikke spise mere, så spiser jeg din.